Nu. Hej. Velkommen til Kapow Show. Ja. Camilla lige ved at sætte sin mobil op, så vi kan filme. Camilla kommer også nu. Hej. Der. Men det skal vi få. I dag skal vi lave noget med en forskrækkelse. Når hun er et eller andet sted, så skal jeg prøve at finde hende. Og så skal jeg gå langsomt. Sådan. Og så hvor bolden. Pas på! Nej, så rammer den sgu ikke. Nej, det er meningen. Okay, tror I den her rammer? Ja, yeah, næsten. Nu ramte den. Ja. Yeah. Ej, kom nu, Camilla. Men det er meningen, det er en fodboldturnering. Sikkert turnering. Turnering. Fordi jeg må nemlig godt spille mit bold pænt. Hvor? Jeg er med glasbold med. Det er en af min lille søsters plastikbolde. Den er lidt livsfarlig. Hvis det er mig, der er livsfarlig. Ja. Kan I se det? Kan jeg sige det? Kan jeg sige det? Kan jeg sige det? Kan jeg sige det? Så nu er den vist færdig. Ja. Hej.